sandelig i Kolding på nye eventyr og skal læse gødning. Skal have læst op til Boris. Nu må vi se, hvordan det er. Gødning har jeg prøvet før, men ikke at læse i Kolding. Yes. Så mange fingre, som vi lige havde i hvert fald, så fik vi det til 44. Yes, yes. Tak for det. God dag. Om vi kan finde ud af Boris. Det er Kolding.
gas her. Der er nu en hurtigere tilgængelig rute. Spar 3 minutter. Tryk for at omdirigere. Nej, tak. Det er rigtig
skal rigtig synge efter, at jeg har fået skiftet, eller fået renset partikelfilteret der. Så der er godt nok lov for, at den kan have lidt bedre for at være. Kan der også synge i tur. Og det er bra og dejligt. Hvad skal vi så?
altså også ude om Kolding, ud af Kolding. Sådan rimelig smertefrit faktisk. Hvis næsten der står der her. Nej, det tager jeg. Så kører vi imod Boris. Også igennem vores base der. Og nu synes jeg lige, at vi skulle se en skov. Kør mod Heinsvig.
bare 4 stykker med robrød. Jamen, kom så langt, så fik vi læst af. En slags boys. Den måde.
lever endnu. Eller? Jamen det var... Det var dagens video. Månedens video. Så hvis du nu har set med så længe, og du synes, at det er faktisk meget hyggeligt, så... Så handler det faktisk, at jeg lægger noget op på YouTube. Så synes jeg, at du skal trykke på den der klap, og så spørg den, om du vil have noget at vide om, hvornår der kommer en ny video. Så siger du bare ja tak, ja tak, ja tak. Så ses vi lige pludselig. Enten så... ses vi ude på landevejen et eller andet sted, eller også så ses vi via computer, telefon eller på computer. Så det var hyggeligt. Vær forsigtig og opfør dig pænt. Hej.